Kæmpeodderen lever i flokke på 4-9 dyr. Man har set op til 20 odder i samme gruppe. En gruppe består af et forældrepar og deres unger fra 1 eller flere år. Om natten sover kæmpeodderen i deres huler. De graver hulen i bredden, gerne under træernes rødder. Rødderne holder nemlig fast på hulen, så den ikke falder sammen. Der er ofte flere indgange til hulen. Nogle i vandet og andre på land. Så kan de nemmere flygte, hvis der kommer fjender. En odder afsætter dufte for, at andre odder skal holde sig væk. Andre odder holder sig ofte væk, så de kommer sjældent op og slås. Når kæmpeodderen svømmer langsomt, padler den med alle 4 poler. Når det skal gå hurtigt, bruger den også halen. Så bevæger den halen op og ned og bruger polerne til at styre med. En kæmpeodder går lidt klumpet på land, men den kan sagtens gå langt. Kæmpeodderen lever i det nordlige centrale Sydamerika. De fleste kæmpeodder lever i den brasilianske Amazon-regnskov og i områderne, der ligger tæt på. De findes i Ecuador, Colombia, Venezuela, Guyana, Surinam, Fransk Guyana, Brasilien, Bolivia, Paraguay og Peru. De findes ofte i rolige vandløb, floder og sumpe i regnskov, og de bor i områder, hvor de kan grave huler i bunden. De voksne kæmpeodder har kun få naturlige fjender, men det kan ske, at de bliver ædt af en jaguar eller en puma. Piratfisk kan godt tage bidder af en odder, men de er ikke i stand til at dræbe dem. De voksne forsvarer ungerne mod fjender. En kæmpeodder kan sagtens dræbe en lille krokodille og en anacondaslange, hvis der ikke er fisk nok. Huset her, som kæmpeodderne de bor i, det er ligesom et drivhus, og der er altid 20 grader varmt herinde. Der er et landområde i den her side med et bassin, hvor man kan se igennem glasruderne, så man kan se dem, når de svømmer rundt. I den her side er der et lavvandet bassin, som odderne kan også svømme lidt rundt i og har det sjovt. Ja. Og i år 2013 der kommer der et udendørsområde, der er 1200 kvadratmeter, som de også tager og svømmer rundt i og plejer. Både hanner og hunner er kønsmodne, når de er cirka 2 år gamle. Så forlader de flokken svømmer ud for at finde sig en partner. Når de har fundet en partner, finder de et nyt territorium og skaber en ny flok. Hunnen er drægtig i cirka 2 måneder. Hun føder ofte 1-3 unger, men hun kan få op til 5 unger ad gangen. Ungerne bliver født inde i hulen. Den nyfødte vejer omkring 200 gram. Den er blind, men bliver født med pels på kroppen. Hannen hjælper også med at passe på ungerne. Okay, hvorfor har du valgt at blive dyrepasser? Jeg er valgt at blive dyrepasser for at beskytte dyrene mod mennesker, fordi jeg synes ikke, vi er så for menneskelige passer på det. Ja. Hvor længe har du været dyrepasser? Jeg har været dyrepasser i 9 år,
og 6 år ved livstid. Ja. Hvad kan du bedst lide at arbejde med? Kontakt med dyrene. Det er ikke klart. Det er klart. Hvad er så dit yndlingsdyr? Og min yndlingsdyr, det er rovdyr generelt, men lige nu er det kæmperne. Det er spændende. Ja. Hvilke dyr passer du har lyst til? Det er meget blandt. Jeg passer bondegårdsdyr, så hest og køer og får og røderne. Jeg passer slange, mus og marsvin, kanererne, japanske Ja. forfugl, planter og arren. Det var mange dyr. Sammen med åren, hvem fandt du på navnet til det? Hvad siger du? Hvem fandt på navnet til kæmpeåren? De bliver nævnt, hvor de kommer fra, i Tyskland. Tyskland. Så de bliver født. Sau bliver født i Dortmund, så de kalder dem Sau. Ja. Og Fila bliver født i Hamburg, og de valgte også navn. Okay. Ved du, hvorfor du skal hedde det, som du fortalte? Ikke af den der, nej. Nej. Hvorfor er det, de sådan ruller på, når de der mudder og jord og sådan noget? Det er godt for pelsen, fordi det er rigtig meget skidt i pelsen, og så renser den i mange måder. Okay. Og så går de i vand, og så bliver det fra fint. Så ser den. Ja. Godt, godt. Det var det her ord. Kæmpeåren står som moderat truet på IUCN's liste. Det betyder, at den er i fare for at blive udryddet i naturen i den nærmeste fremtid. Man mener, at der kun er 1000 til 5000 kæmpeårer tilbage i verden. Den største trussel mod kæmpeåren er, at deres levesteder bliver ødelagt. De bliver også jaget på grund af pelsen, fordi de konkurrerer med de lokale fiskere om at fange fisk. Regnskoven, hvor kæmpeåren lever, bliver fældet ulovligt af lokale folk. Når skoven fældes, flytter mennesker ind i et område, hvor der før var skov. De skaber landbrugsjord og bruger jorden til deres husdyr. Regnskoven bliver også fældet af internationale selskaber. De bruger tømmere til at lave møbler, der bliver solgt i hele verden, blandt andet i Danmark. Derfor er det vigtigt at købe FSC certificeret træ. Det er et træ, der kommer fra områder, hvor man bevarer dyr og planter. Den brasilianske kæmpeår står på CITES liste 1. Det betyder, at det er helt forbudt at handle med den. Kæmpeåren er så truet, at man slet ikke må fjerne dem fra naturen. Krybskyttere dræber desværre stadigvæk kæmpeådder. De er let at dræbe, fordi de er så støjende. De bruger nemlig mange lyde, når de snakker med hinanden. Ådderne er også aktive om dagen, så de er let at finde, og så er de ofte nysgerrige, når de ser mennesker. Tilsammen betyder det, at det er let at finde og skyde dem. Man skyder dem på grund af deres pels. Kviksølv er også en fare for kæmpeådderne. I områderne med guldminer bruger man kviksølv for at udvinde guld. Kviksølv hober sig op i fødekæden og ender i det fisk, som kæmpeådden æder. Kæmpeådden kan derfor dø af kviksølvsforgiftning. Adfærd, og det er jo ikke interesseret i, så derfor får han altså ikke noget, når han står her på kanten og tigger. Som I kan se, så er de vældig aktive, specielt her på foden,